Du har klasse, du har stil, du er pæn simpelthen, Mette-mor. Jeg var med som gæst til en mægtig æbefest. Havde høvlet omkring med en pige, der dansede som en hest. Pludselig stod du der, glemmer de ømme tæer. Jeg tog mig sammen, gik hen og sagde, hej, jeg er tjek. Og så ringede klokken, at du sagde, Mette-mor. Og din stemme og dette smil. Au, min arm. Sikke en klasse, sikke en stil. Du er pæn, simpelthen, suveræn. Varm som en vulkan, gik jeg lige til sagen, fyrede op under kedlen og charmeløs som bare fan. Du var med på spøjen, jeg tænkte, det her er løgn. Det gjorde Fredens Viggo, Kaj Børge og Holger sgu også, da jeg dampede hjemme med Mette-mor. Og jeg forstår dem egentlig godt, for ærligt talt, så er jeg ikke sådan særlig flot. Men det er nu mig, ham lille Teddy, hun ville have Mette-mor.